leegje, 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 één, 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 één. Bolt, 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 via, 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 via. Pu, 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 club, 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 club. Win, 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 win. Efra, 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 efra. Godt, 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 godt. Hej, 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 hej. Leegje, leegje, één, één, bolt, bolt, via, via. Pu, pu, club, club, win, win, ifra, ifra. Godt, godt, hej, hej, her, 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 her. Wadden, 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 wadden. Ja, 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 ja.
Indføre. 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 Lade. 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 Pæn. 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 Parkere. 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 Spille. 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 Videnskab. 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 Her. Her. Hvordan. Hvordan. Ja. Ja. Indføre. Indføre. Lade. Lade. Pæn. Pæn. Parkere. Parkere. Spille. Spille. Videnskab. Videnskab. Se. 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 Takke. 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 Til. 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 Op. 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 Varm. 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 Vis. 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 Velkommen. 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 Velkommen.
bror, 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 kontroller, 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 kontroller. Se, se, takke, takke, til, til, op, op. Varm, varm, vis, vis, velkommen, velkommen, bror, bror, kontroller, kontroller, klasse, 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 klasse. Komme, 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 undskyldning, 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 undskyldning. Et hår, et hår, et hår, lyt, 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 lyt. Midten, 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 morgen, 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 morgen. Mor, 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 alle, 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 alle. Mig selv, mig selv, mig selv, mig selv, klasse, klasse, komme, komme. Undskyldning, undskyldning, et hår,
Tro. Lyt. Lyt. Midten. Midten. Morgen. Morgen. Mor. Mor. Alle. Alle. Mig selv. Mig selv. Åh. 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 Navn. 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 Ny. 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 Forestil. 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 Maskine. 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 Et hul. Et hul. Et hul. Et hul. Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. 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 Hemmelighed. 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 Åh. Åh. Navn. Navn. Ny. Ny. Forestil. Forestil. Maskine. Maskine. Et hul. Et hul. Kjole. Kjole. Kunstner. Kunstner. Foran. Foran. Hemmelighed. Hemmelighed. Trække fra. Trække fra.
Trække fra. Trække fra. Ekspedient. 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 Stor. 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 Sted. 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 Forlad. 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 Væk. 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 Ingen. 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 Opfinde. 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 Populær. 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 Enkel. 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 Trække fra. Trække fra. Ekspedient. Ekspedient. Stor. Stor. Sted. Sted. Forlad. Forlad. Væk. Væk. Ingen. Ingen. Opfinde. Opfinde. Populær. Populær. Enkel. Enkel. Hjelm. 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 Slap af. Slap af. Slap af. Slap af. Reservedele. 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 Over. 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 Mening.
Mening. Mening. Mening. Enig. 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 Voldsom. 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 Kæmpe. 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 Placere. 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 Ild. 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 Hjelm. Hjelm. Slap af. Slap af. Reservedele. Reservedele. Over. Over. Mening. Mening. Enig. Enig. Voldsom. Voldsom. Kæmpe. Kæmpe. Placere. Placere. Ild. Ild. Stolt. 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 Hest. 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 Bibliotek. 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 Forskel. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. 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 Fantastiske. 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 Række. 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 Række.
bygning, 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 viske, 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 viske. Stolt, stolt, hest, hest, bibliotek, bibliotek, forskel, forskel. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. Frivillig. Fantastiske. Fantastiske. Række. Række. Bygning, bygning, viske, viske, stadig, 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 stadig. Aktivitet, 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 information, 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 information. Diagram, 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 sund og rask, sund og rask, sund og rask, sund og rask. Spænd, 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 sej, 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 sej. Måltid, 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 spil, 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 spil. Frisk, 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 stadig, stadig, aktivitet, aktivitet. Information, information, diagram,
Diagram. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. Spænd. Sej. Sej. Måltid. Måltid. Spil. Spil. Frisk. Frisk. Omsorg. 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 Miljø. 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 Fremragende. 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 Forurene. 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 Vinde. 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 Sundhed. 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 Vigtigste. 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 Ingeniør. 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 Skuespiller. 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 Videnskabsmand. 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 Omsorg. Omsorg. Miljø. Miljø. Fremragende. Fremragende. Forurene. Forurene. Vinde. Vinde. Sundhed. Sundhed. Vigtigste. Vigtigste. Ingeniør. Ingeniør. Skuespiller. Skuespiller. Videnskabsmand. Videnskabsmand. Engel. Engel.
Engel. Engel. Eksempel. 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 Soldat. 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 Fremtid. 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 Natur. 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 Plante. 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 Respekt. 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 Vild. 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 Websted. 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 Billet. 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 Engel. Engel. Eksempel. Eksempel. Soldat. Soldat. Fremtid. Fremtid. Natur. Natur. Plante. Plante. Respekt. Respekt. Vild. Vild. Websted. Websted. Billet. Billet. T-shirt. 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 Størrelse. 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 Butiksindehaver. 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 Plast. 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 Genbrug.
genbrug, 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 sommetider, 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 sommetider. Som regel, som regel, som regel, som regel, forbi, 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 forbi. Forretningsmand, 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 direktør, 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 direktør. T-shirt, T-shirt, størrelse, størrelse, butiksindehaver, butiksindehaver, plast, plast. Genbrug, genbrug, sommetider, sommetider, som regel, som regel, forbi, forbi. Forretningsmand, forretningsmand, direktør, direktør, programmør, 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 programmør. Jurist, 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 præsident, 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 præsident. Klik, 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 skal, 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 skal. Grine, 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 grine. HR, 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 HR. Sæbe, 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 sæbe,
Kage. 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 Kaste. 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 Programmør. Programmør. Jurist. Jurist. Præsident. Præsident. Klik. Klik. Skal. Skal. Grine. Grine. HR. HR. Sæbe. Sæbe. Kage. Kage. Kaste. Kaste. Skrig. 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 Støj. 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 Gud. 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 Flittig. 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 Vær. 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 Dyr. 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 Overskyet. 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 Tage. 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 Blæsende. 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 Banan. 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 Skrig. Skrig. Støj. Støj. Gud. Gud. Flittig.
flittig, vær, vær, dyr, dyr, overskyet, overskyet, tage, tage, blæsende, blæsende, banan, banan, modig, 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 dygtig, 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 heldig, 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 tør, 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 snedækket, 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 solrig, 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 rejse, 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 hurtig, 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 snemand, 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 temperatur, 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 modig, modig, dygtig, dygtig, heldig, heldig, tør, tør, snedækket, snedækket, solrig, solrig, rejse, rejse, hurtig, hurtig, snemand, snemand, temperatur, temperatur, blive, blive,
Blive. Blive. Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Kalender. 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 Cyklus. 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 Ærlig. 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 Suppe. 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 Tjener. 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 Klassisk. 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 Solskin. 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 Held. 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 Blive. Blive. Tro på. Tro på. Kalender. Kalender. Cyklus. Cyklus. Ærlig. Ærlig. Suppe. Suppe. Tjener. Tjener. Klassisk. Klassisk. Solskin. Solskin. Held. Held. Løber. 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 Regnfuld. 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 Dejlig. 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 Født. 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 13.
13 13 13 trække på trække på trække på trække på sne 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 besked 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 måne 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 farligt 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 løber løber regnfuld regnfuld dejlig dejlig født født 13 13 trække på trække på sne sne besked besked måne måne farligt farligt ferie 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 ris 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 inviter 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 grund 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 som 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 vælge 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 holde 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 skynde sig skynde sig skynde sig skynde sig bi
Han. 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 Ferie. Ferie. Ris. Ris. Inviter. Inviter. Grund. Grund. Som. Som. Vælge. Vælge. Holde. Holde. Skynde sig. Skynde sig. Bi. Bi. Han. Han. Indsamle. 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 Æg. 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 Foder. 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 Insekt. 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 Kapital. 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 Distrikt. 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 Brænde. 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 Mailing. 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 Mål. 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 Kirke. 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 Indsamle. Indsamle. Æg. Æg. Foder. Foder. Insekt. Insekt. Kapital. Kapital. Distrikt.
distrikt, brænde, brænde, maling, maling, mål, mål. Kirke, kirke, husk, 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 hilse, hilse. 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 Lyse. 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 Mørk. Mørk. Mørk, mørk, stå på ski, stå på ski, stå på ski, stå på ski, glemme, glemme. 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 Dronning. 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 Leder. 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 Rektangel. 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 Grav. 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 Husk. Husk. Hilse. Hilse. Lyse. Lyse. Mørk. Mørk. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. Glemme. Dronning. Dronning. Leder. Leder. Rektangel. Rektangel. Grav. Grav. Kalkun. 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 En anden. En anden.
En anden. En anden. Majs. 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 Honning. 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 Blok. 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 Lægge. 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 Bygge. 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 Brun. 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 Klar. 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 Net. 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 Kalkun. Kalkun. En anden. En anden. Majs. Majs. Honning. Honning. Blok. Blok. Lægge. Lægge. Bygge. Bygge. Brun. Brun. Klar. Klar. Net. Net. Berømt. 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 Venstre. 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 Lige. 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 Kontor. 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 Stolpe. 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 I løbet af.
I løbet af. I løbet af. I løbet af. Væk. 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 Langt. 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 I nærheden. I nærheden. I nærheden. I nærheden. Vol. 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 Berømt. Berømt. Venstre. Venstre. Lige. Lige. Kontor. Kontor. Stolpe. Stolpe. I løbet af. I løbet af. Væk. Væk. Langt. Langt. I nærheden. I nærheden. Vol. Vol. Antyder. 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 Mens. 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 Sinde. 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 Imponere. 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 Postkort. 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 Jernbane. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Gade. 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 Følge. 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 Følge.
Allerede. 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 Antyder. Antyder. Mens. Mens. Sende. Sende. Imponere. Imponere. Postkort. Postkort. Jernbane. Jernbane. At vise. At vise. Gade. Gade. Følge. Følge. Allerede. Allerede. Passer. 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 Eksamen. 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 Hårdt. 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 Færdig. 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 Tidlig. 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 Rut. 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 Fordi. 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 Opdag. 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 Hjerte. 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 Ø. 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 Passer. Passer. Eksamen. Eksamen. Hårdt. Hårdt. Færdig. Færdig. Tidlig. Tidlig. Rut.
Rut. Fordi. Fordi. Opdag. Opdag. Hjerte. Hjerte. Ø. Ø. Indiske. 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 Historisk. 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 Post. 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 Venlig. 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 Låne. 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 Nå. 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 Elektronisk. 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 Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. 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 Forretning. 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 Indiske. Indiske. Historisk. Historisk. Post. Post. Venlig. Venlig. Låne. Låne. Nå. Nå. Elektronisk. Elektronisk. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. Igen. Forretning. Forretning. Lagermad. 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 Drikke. Drikke.
drikke, drikke, betale, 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 betale. Lave om, lave om, lave om, lave om. Hun, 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 hun. Svigte, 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 svigte. Brug for, brug for, brug for, brug for. Bestille, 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 bestille. Butik, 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 butik. Plads, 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 plads. Lagermad, lagermad. Drikke, drikke. Betale, betale. Lave om, lave om. Hun, hun. Svigte, svigte. Brug for, brug for. Bestille, bestille. Butik, butik. Plads, plads. Stærk, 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 stærk. Gul, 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 gul. Langsom, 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 langsom. Fly, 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 fly. Udenlandsk, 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 udenlandsk. Lille,
Lilje. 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 Marked. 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 Rik. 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 Sælge. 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 Mestre. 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 Stærk. Stærk. Gul. Gul. Langsom. Langsom. Fly. Fly. Udenlandsk. Udenlandsk. Lilje. Lilje. Marked. Marked. Rik. Rik. Sælge. Sælge. Mestre. Mestre. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. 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 Jage. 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 Fangst. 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 Øer. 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 Punkt. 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 Undersøgelse. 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 Overlevelse. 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 Hale. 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 Hale.
sammen, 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 sammen. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. Ejer. Jage. Jage. Fangst. Fangst. Øer. Øer. Punkt. Punkt. Undersøgelse. Undersøgelse. Overlevelse. Overlevelse. Hale. Hale. Sammen. Sammen. Tabe. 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 Sikker. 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 Dyrt. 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 Halt. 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 Kommunikere. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. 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 Svag. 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 Billig. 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 Gemme. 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 Tabe. Tabe. Sikker. Sikker. Dyrt. Dyrt. Halt. Halt. Kommunikere. Kommunikere. Bevæge sig.
Bevæge sig. Spørgsmål. Spørgsmål. Svag. Svag. Billig. Billig. Gemme. Gemme. Kold. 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 I aften. I aften. I aften. I aften. Himmel. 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 Penge. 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 Synes. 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 Barn. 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 Tur. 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 Siden. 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 Ben. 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 Sæt. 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 Kold. Kold. I aften. I aften. Himmel. Himmel. Penge. Penge. Synes. Synes. Barn. Barn. Tur. Tur. Siden. Siden. Ben. Ben. Sæt. Sæt. Sætte. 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 Skubbe. Skubbe.
Skubbe. Skubbe. Ned. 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 Legetøj. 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 Jorden. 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 Blå. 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 Flyde. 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 Udenfor. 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 Romskib. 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 Mærkelig. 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 Sætte. Sætte. Skubbe. Skubbe. Ned. Ned. Legetøj. Legetøj. Jorden. Jorden. Blå. Blå. Flyde. Flyde. Udenfor. Udenfor. Romskib. Romskib. Mærkelig. Mærkelig. Blød. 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 Sky. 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 Skade. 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 Internetside. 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 Procent. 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 Lys.
lys, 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 hvid, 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 hvid. Hoppe, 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 hoppe. Ein, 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 ein. Jord, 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 jord. Blød, blød. Sky, sky. Skade, skade. Internetside, internetside. Procent, procent. Lys, lys. Hvid, hvid. Hoppe, hoppe. Ein, ein. Jord, jord. Særlig, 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 særlig. Glinte, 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 glinte. Også, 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 også. Andet, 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 andet. Cirkel, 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 cirkel. Tegneserie, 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 tegneserie. Skjule, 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 skjule. Klippe, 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 klippe. Sax, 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 sax.
Søge. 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 Særlig. Særlig. Glinte. Glinte. Også. Også. Andet. Andet. Cirkel. Cirkel. Tegneserie. Tegneserie. Skjule. Skjule. Klippe. Klippe. Saks. Saks. Søge. Søge. Tikke. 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 Betyd. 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 Pas. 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 Ensom. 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 Feber. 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 Medicin. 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 Bestyrelse. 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 Løbende. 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 Ski. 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 Digt. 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 Tikke. Tikke. Betyd. Betyd. Pas. Pas. Ensom. Ensom. Feber. Feber. Medicin.
Medicin. Bestyrelse. Bestyrelse. Løbende. Løbende. Ski. Ski. Digt. Digt. Sjov. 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 Favorit. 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 Karakter. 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 Klipning. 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 Markør. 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 Opmuntre. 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 Begivenhed. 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 Ryste. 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 Kone. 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 Henad. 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 Sjov. Sjov. Favorit. Favorit. Karakter. Karakter. Klipning. Klipning. Markør. Markør. Opmuntre. Opmuntre. Begivenhed. Begivenhed. Ryste. Ryste. Kone. Kone. Henad. Henad. Vigtig. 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 Uden. Uden.
Uden. Uden. Adlyd. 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 Rapport. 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 Sikkerhed. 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 Elektrisk. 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 Hjørne. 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 Sag. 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 Faktum. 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 Søvnig. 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 Vigtig. Vigtig. Uden. Uden. Adlyd. Adlyd. Rapport. Rapport. Sikkerhed. Sikkerhed. Elektrisk. Elektrisk. Hjørne. Hjørne. Sag. Sag. Faktum. Faktum. Søvnig. Søvnig. Vej. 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 Trafik. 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 Chauffør. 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 Køretøj. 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 Få. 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 Dråbe.
Dråbe. Dråbe. Dråbe. Røg. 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 Hel. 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 Fuld. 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 Ægte. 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 Vej. Vej. Trafik. Trafik. Chauffør. Chauffør. Køretøj. Køretøj. Få. Få. Dråbe. Dråbe. Røg. Røg. Hel. Hel. Fuld. Fuld. Ægte. Ægte. Tandlæge. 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 Tre. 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 Plakat. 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 Stof. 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 Høre. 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 Rådgive. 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 Prøve. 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 Fraværende. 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 Fraværende.
Hals. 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 Tandlæge. Tandlæge. Tre. Tre. Plakat. Plakat. Stof. Stof. Høre. Høre. Rådgive. Rådgive. Prøve. Prøve. Fraværende. Fraværende. Hals. Hals.